Skat? Jeps, nu skal være der. Kom lige her. Ja, så er jeg her. Hej. Nå, hvad synes du? Den er fin. Hvad for noget? Hvad? Hvad sagde du? Jeg sagde, den er fin. Du synes, den er fin? Ja. Standerlampen. Den her standerlampe, som jeg købte på tilbud til 380 kroner, er fin. Ja, eller den er da sådan... Hvad synes du om mine bryster? Hvad? Mine bryster, de her to. Hvad synes du om dem? Det er svært, ikke? Ja, kan du huske, jeg spurgte dig i sidste uge, om du synes, mine bryster, de hang for meget? Om de var blevet slatne? Kan du huske det? Ja, det kan jeg godt huske. Ja. Og hvad svarede du? Jeg er da ret sikker på, at jeg sagde, at dine bryster i hvert fald ikke hænger eller noget. Nej, det sagde du ikke, nej. Det gjorde du ikke, nej. Du sagde, jeg synes, dine bryster er fine. Ja, men det gør jeg da også. Ja, så tager vi lige stavepladen frem, ikke skat? Okay, ja. Standerlampe til 380 kroner er fin. Ja. Mine bryster er fine. Ja. Kan du se, hvor jeg vil have den? Kan jeg godt følge dig et stykke, hva'? Mine bryster er lige så fine som en standerlampe på tilbud. Ah, det synes jeg måske lige er... Hvad synes du om min røv? Din røv? Hvorfor skal vi nu snakke om det? Det skal vi bare. Ja. Hvad synes du om den her røv? Og hvis jeg var dig, så vil jeg kraftedme tænke mig rigtig, rigtig godt om, inden jeg svarede. Jamen, jeg elsker din røv. Det ved du da også godt. Jamen, er den fantastisk, lækker, dejlig, fin, ok til at leve med eller træls? Fantastisk, lækker, dejlig, fin, ok til at leve med eller træls. Og det er, hvad jeg har at vælge med. Jeps. Det er jo let. Det er, ja, den er... den er dejlig. Aha. Så standerlampe, fin. Bryster, fine. Røv, dejlig. Ja. Så min røv, den er lige et hak bedre end standerlampen. Nej, skat, jeg er ikke så vild med den der standerlampe sammenligning. Nej, det kan jeg fandme godt forstå, du ikke er, du. Men nu er den her, ikke? Jo, og det er jo ikke mig, der har sat den her standerlampe i samme kategori som mine bryster, vel? Nej, godt, fint så. Godt, tak for det. Jamen, jeg elsker dine bryster. De sidder lige, hvor de skal. Jeg elsker at røre ved dem. Eller måske lige frem, hvis jeg er heldig, at få en tur ind imellem dem. Så går det lige skabet. Det. Dine bryster er fucking magiske, skat. Ja. Det får virkelig min dejlige røv til at lyde som lidt af en fiasko. Synes du ikke? Jeg elsker din røv. Din røv.